en deroppe, der markerede. Ja, der var nemlig en, der markerede. Skulle vi ikke lade dig åbne ballet og stille dig op, tage højt og sige, hvor du kommer fra? Jeg hedder Ole Rosman, jeg kommer fra Varde Kommune. Jeg er selvfølgelig ked af, at det ikke er alle andre på kommunen her, der holder oplæg, for jeg tænker, at det er nogle af de her problemstillinger, hvor vi i kommunen er født og skal efterladt. Men fred være med det. Jeg har et meget konkret spørgsmål til dig omkring det med kompetencerne. Du skrev i dit oplæg, at det var nogle øgede kompetencer, når man brugte video. Kan du uddybe det, fordi det synes jeg er rigtig interessant? Inden jeg giver ordet videre, det her med, at man står ude i kommunerne og føler sig lidt alene med problemerne, det var det, der lige blev nævnt. Og så, hvad er det for noget, du mener med de øgede kompetencer? Der var egentlig to aspekter i det med kompetencer med sygeplejerskerne. I forhold til, at de kunne sidde selv og have videokonferencer og tage nogle beslutninger selv på vegne af de her børn omkring læring og deres vækst, så var det blevet undervist af læger, og havde fået mere vejledning den vej. Ergo havde de fået større kompetencer. De følte også, at i forhold til deres beslutningstagning ved at sidde selvstændigt og sidde og arbejde på en anden måde, end man er vant til, gav nogle større kompetencer i forhold til, at de skulle reflektere meget om dem selv og den lille gruppe af fire sygeplejersker, som de arbejdede på. Og en helt anden ting er, at de fire sygeplejersker, som var med, også havde arbejdet på afdelingen i mange, mange år. De var godt funderet i det teoretiske omkring præmature børn og vækst og få dem anetableret og komme ind med sådan. To sygeplejersker havde været med, da vi kørte hjemmeopholdet tilbage 10 år før, og tre af dem havde en certificeret hjemmevejlederuddannelse oveni. Så både at de havde nogle kompetencer i forvejen, og det de fik af lærerne, plus det de fik under udviklingen, da de sad og arbejdede. Tak skal du have, og vi har et spørgsmål mere herfra. Det er egentlig til Rasmus Dahl Larsen. Jeg tillader mig lige at bede om, hvor du kommer fra. Jeg kommer fra Aarhus og hedder Peter Graversen. Jeg synes, det var meget spændende at høre alt det, du sagde, det kunne handle om. Jeg kunne ikke godt tænke mig at vide, hvor meget af det har du så også gennem erfaring fået hold på, fordi det var rigtig mange punkter, som det enten skulle være eller ikke være, men jeg synes, det var rart at høre, jamen, kan vi til nogen af dem af allerede sige, at det er sådan, og det er ikke sådan, fordi det ville hjælpe os meget at vide det. Ja. Og jeg synes i øvrigt, at det er utroligt løfterigt, at du er så positiv over, fordi det synes jeg slimmer igennem det, du siger, at vi kan løse nogle problemer ude i almindelig praksis. Jeg var også bange for, at mit indlæg måske var for negativt og for så nej-hat, for det er det bestemt ikke. Jeg er som sagt bare fortsat for min konsultation. Jeg vil også sige, at jeg har ikke selv prøvet at lave en videokonsultation, fordi vi ikke har IT-muligheder, der er dårlige. Vi bruger det selvfølgelig til vores tolke. Der er noget der, men sådan med patienterne, nej, det har jeg ikke mulighed for. Jeg ved, der er nogle kollegaer i Nyborg, som har kontakt via det lokale plejehjem og bruger videolink der, og er meget stress med løsningen der. Tak, og jeg kan også lige tilføje i den workshop, hvor Rasmus er med, hvor det handler om kontakt til praktiserende læger. Der har vi også en repræsentant fra Nordfyns Kommune, som har en erfaring, han også gerne vil dele med jer. Nu blev der jo sagt det her med, jamen, hjælp os ude i kommunerne. Er der nogen af jer her i panelet, som har nogle gode råd, som har noget, I gerne vil række ud til kommunerne med? Jeg tænker måske især på dig, Peter. Hvad er det? Der var meget stor interesse i alle de tekniske ting, som nogle af deltagerne måske kunne se, at de ikke selv kunne komme i mål med, men som kollegaerne derhjemme måske skulle komme lidt ind i kampen på. Vi er jo ude i mange kommuner, og der er jo mange kommuner, der bruger vores løsning, og der er mange kommuner, der kender vores løsning. Så det er jo bare at komme ud af,
huske, og måske endda også at snakke sammen internt. Vi har kørt et projekt for KL omkring virtuel alkoholbehandling i 15 kommuner, og der er I jo nok nogle af jer allerede med i. Så I har jo stiftet bekendtskab i hvert fald med vores videoløsning. Og vi ved jo også, at der er flere af de større kommuner, som allerede er i gang. Men størrelsen her er ingen hindring i forhold til at komme i gang. Så det er jo at tage fat i os og så høre, hvad er det, vi kan være med til. Vi vil meget gerne være med til at støtte jer i at få noget op at køre i en begrænset periode, i et begrænset omfang, fordi det er egentlig det, der er det vigtige at sige her, at vi skal ikke levere jeres infrastruktur, den skal I selv få på plads, I skal selv have lavet en videostrategi, og der er mange dygtige leverandører, som leverer rigtig mange gode løsninger, som er specialiseret. Men der, hvor vi kommer ind, er der, når det begynder at spille sammen med den videoløsning, som vi har, sådan at I er fri for at skulle, hvad kan man sige, investere i mange forskellige konkurrerende platforme. Det er måske ikke nødvendigt. Det kan godt være, at I skal kigge på en konkurrerende løsning, men til et specifikt formål. Det kan give god mening, fordi de forskellige leverandører laver noget, som er målrettet lige præcis en form for behandling eller en form for fokus, og det er vi rigtig gode til. Tak, og Lone vil gerne lige supplere. Ja, jeg fortalte om det her pilotprojekt, der er i almen praksis, og faktisk blev jeg kontaktet på et tidspunkt af Københavns Kommune, fordi de egentlig gerne ville være med som samarbejdspartner til min praksis. Så dem henviste jeg videre til dem, der sidder specifikt i Region Hovedstaden, så det kunne koordineres på den måde. Så hvis der sidder nogen, der har et ønske om at være med på et eller andet måde, så kunne I skrive til mig, så skal jeg gerne prøve at formidle en kontakt til den region, I må høre til, og se om der var en mulighed for, at jeres kommune var med. Jeg kan ikke love det, men det er i hvert fald en mulighed. Tak. Det var i hvert fald en håndtrækning til kommunerne, der var til at forstå, synes jeg. Og så i forhold til det med netværk, som Peder også siger, der vil jeg igen opfordre til at tage fat på Elbertek, fordi at vi er også i landet. Katrine Goldsmith, udviklingsterapeut i Køge Kommune. Jeg havde bare et spørgsmål i forhold til Christina, dit oplæg, der præsenterede i forhold til implementering 5 personlighedstyper. Og var lidt nysgerrig på, om der er en forskellig strategi i forhold til sådan 5 forskellige personlighedstyper, og også i forhold til jer måske, om det er noget, I også har i jeres implementeringsøje. Og jeg ved ikke, om det er noget, I kommer ind på i jeres workshop, eller om det var et spørgsmål, I kunne komme ind på. Ja. Det er jo et rigtig godt spørgsmål. Det her med, at man kommer ud til en organisation, og så er der bare nogen, som er fuldstændig klar. Det er 5%. Og de der 5%, det er ildsignet. Dem skal vi have virkelig meget fokus på. Så er der 50%, som sådan 45%, som sådan siger, måske, jeg ser lige, hvad der sker. Og når ildsjælene arbejder, så kommer de med efterhånden. Så er der dem, der dvæler lidt, og så er der dem, der overhovedet ikke vil. Det her, det er kortlagt i nogle teorier. Så der er ikke sådan noget nyt i det på den måde. Men det nye er, hvor er det, vi skal lægge vores fokus. Det er hos dem, der vil. De andre skal vi selvfølgelig høre på, og vi skal tale med dem, og vi skal forsøge at finde deres motivation, hvis der er noget. Men hovedvægten af arbejdet skal ligge på dem, der har lyst. Fordi så ved vi, så kommer de andre med efterhånden. Så rigtig godt spørgsmål. Super, vi har et spørgsmål heroppefra, og så har vi et deroppe senere. Tak. Jeg hedder Amalie Søgaard Nielsen, kommer fra Københavns Universitet. Tak for et rigtig fint oplæg. Særligt I to her overtaler om patienternes tilfredshed med systemet. Og det var jo dejligt at høre. Meget af det, som I virkeligheden måske siger, det er, at der er bedre kontakt. Det er nemmere at få fat
i personalet. Det er de samme mennesker. De bliver ikke forstyrret undervejs. Meget af det er sådan nogle organisatoriske ting i højere grad, der handler om teknologi. Og noget af det er måske også noget, som kan lade sig gøre i et projekt, i højere grad end i en driftsløsning. Er det noget, I har tænkt over, eller i det hele taget har en refleksion? Yes. Du har ret, altså det er måske organisatorisk, men det er jo også, altså for eksempel på koldområdet, så bliver det jo udbredt til hele landet her i 2020, så der skal telemedicin implementeres i kommuner og alle regioner, så jeg tror også, det handler omkring meget af den problemstilling, man har. Hvilken klinisk problemstilling har man, skal løse? Er det noget, der kan løses via video? Vi var ude og afdække behovene, inden vi startede, i forhold til, hvad er behovene for forældre, hvad er behovene for sygeplejersker? Er det noget, der kan løses via video? Og det er også med til at højne tilfredsheden. Og en helt anden ting i forhold til vores projekt herovre, det var jo, at vi arbejder med en forældregruppe i en aldersklasse fra 20 til 40, som alle, der bekender med teknologi, og alle, der har været med i mit studie, er vant til FaceTime og til Skype og at have kontakt på den måde. Så det er også et aspekt, man skal til. Og så kan man også sige, at det her med at tage på hjemmeopholdet, det er tilbud. Og hvor mange har vi så, der ikke tager imod at komme på hjemmeopholdet? Altså gennem præmissen i forhold til den måde, man skal kommunikere med personalet på, det er mindre end 5%. Tak skal du have. Så har vi et spørgsmål heroppe i rækkerne igen. Kan jeg få et navn og et sted, hvor du kommer fra? Yes. Jeg hedder Sara Danmark og kommer fra Vejle Kommune. Det her er nok primært et spørgsmål til Medcom. Men hvis I andre har nogle tanker omkring det, så vil jeg også gerne byde ind. Nu har vi snakket meget omkring planlagte videokonsultationer. Jeg er lidt interesseret i at høre, om I har gjort jer nogle overvejelser i forhold til et teknisk setup til ikke planlagte videokonsultationer på tværs af sektorerne. Det kunne for eksempel være i forhold til, når borgere udskrives, der kan være tvivl om noget medicinhåndtering for eksempel, så hvis man gerne vil forebygge genindlæggelser, så kunne det måske være relevant at snakke om, hvis sygeplejersken står ude hjemme, borgers hjem, og kunne kontakte apoteket eller hospitaler omkring det. Så ikke planlagt det med videokonsultation. Teknisk set er der ikke noget til hinder for det. Det kan vi sagtens håndtere. Men kan I kommunernes borgerservice for eksempel modtage videoopkald fra borgere, der gør det i eget hjem? Der sidder heller ikke nogen læger klar ved en video til at kunne svare på de her spørgsmål. Så det her med de uplanlagte, vi har heller ikke vagtlægerne på, så de egentlig kan levere det. Så det er ikke et teknologisk spørgsmål, det er mere et organisatorisk spørgsmål, om der er nogen, der er i stand til at tage den samtale i den anden ende, sådan som vi ser. Vi er godt klar over, at det her behov det kommer til at opstå, og vil også have fokus på at lave de venteværelser, som Rasmus snakker om, der vil være behov for. Men vi har ikke oplevet, at der er nogen i den offentlige sektor, der endnu er klar til at lade patienten koste borgeren styre tid. Vi har, og lige præcis nu for at sige med hensyn til medicin, så har vi i forhold til den anden situation, så har vi faktisk i samtale med en løsning, der kører i Region Syddanmark med Dialog Shared Care, hvor en akut sygeplejerske
skal kunne booke et videomøde, som så bliver sendt via en IFAKT besked til den praktiserende læge, så de ville have mulighed for at kunne kalde op til den læge, som vil kunne give besked om det. Vi har haft i Randers Kommune, som har haft gode erfaringer med videokonference, hvor sygeplejersker osv. har været ude og snakke med patienter, og hvor de har mulighed for måske at kunne kalde op til en læge, som sidder i en bagvagt. Men det er et spørgsmål om, hvordan man organiserer det her. Ikke et spørgsmål om teknikken. Og imens der bliver rækket hånd, jeg vil sige, at jeg ved, at det er et emne, som kommer på banen i workshop 3, fordi jeg ved, at der er nogle virksomheder, der rigtig gerne vil høre, hvordan kan de bidrage til den her organisering. Så giver jeg ordet videre. Skal vi slukke begge mikrofoner og lige tage en rørende op? Per Bo, Fælles Servicecenter. Tak for introduktionen, Per. Mit spørgsmål går sådan set på lige præcis det her om organisering. Fordi både Rasmus og Lone og Christina, i virkeligheden, hvordan er det, I tænker os, og både i jeres projekter, der har været gennemført, og Rasmus til de projekter, du måske skal gennemføre omkring, hvilke konsultationer er for identificeret den organisering, vi er nødt til at lave, så det er kerneøvelsen, der leveres fra fagpersonen og sundhedsfaglige, der ikke bliver forstyrret, så at sige, af en ny teknologi, som er svært at have med at gøre. Og samtidig har det tilstrækkeligt support, der gør, at I kan håndtere jeres kerneydelse. I særdeleshed dig, Rasmus, du siger 15 minutter. Det skal passe til mine 15 minutter. Du siger faktisk, at det skal passe til mine 7 minutter. Det giver jo en mulighed for at se på, hvad den organisering skal være omkring os, for at jeg kan levere den kerneydelse. Det er det, jeg hører, du siger indirekte. Og det samme i virkeligheden også til jer, Christina. Hvad for nogle erfaringer har I med den organisering, der skal være, sådan så det ikke er tiden til borgeren, det er sådan, bliver taget frem, men tiden til borgeren, det er der profiterer af. Jeg er ikke så god til at tale højt, men jeg skal prøve. Kan I høre mig? Ja. Det der er i forhold til, at man bruger videokonsultationer og teknologi, når man sidder med sin patient, det er, at teknologien er jo ikke det, der skal fylde. Teknologien det er et middel til at have en konsultation og have din kontakt. Så hvis teknologien er den, der fylder, så skal man måske kigge på, om der er noget, der skal være anderledes. I forhold til, hvordan vi organiserede os, og hvordan vi tænkte, det skulle være, i forhold til lige specifikt vores videokonferencer. Det foregik ved, at jeg var ude og observere hjemmebesøg i København. Hvad sker der til hjemmebesøg? Hvad er behovene for forældrene? Hvad får de at vide? Hvad gør sygeplejersken med barnet? Jeg interviewede forældrene, der var på hjemmehold, og jeg interviewede de sygeplejersker, der faciliterede de her hjemmebesøg med de præventive børn. Det foregik alle sammen i København. Derfor havde jeg en fornemmelse af, at hvad er det, vi skal erstatte? Hvad er det, vi skal kunne tilbyde under den her videokonsultation, som jo egentlig skulle være det samme som et hjemmebesøg? Var det sådan et svar på det? Hvilke arbejdsgange ændrede det så hos jer? Så I var nødt til at ændre nogle arbejdsgange hos jer? Fuldstændig. Det er behov, fuldstændig. Det, jeg er optaget af på ja. Samme måde. Vi har ikke fået flere sygeplejersker ansat. Vi har konsekvent næsten altid mellem 5 og 8 børn hjemme på hjemmeopholdet. Og det betyder, at de skulle have været i afdelingen. Så hver tirsdag og hver fredag er der taget en sygeplejerske ud, som har videokonferencer. Og der er sat en time af til hver barn. Forældrene videolinket i forhold til det der med, at man altid kan ringe hjem. Videolinket er altid aktivt, det ved forældrene. Men de har et fast tidspunkt, de skal ringe tirsdag og fredag, og har brug for at snakke med en sygeplejerske ud over. Så skal de ringe ind i afdelingen først og sige, at der skal sættes en sygeplejerske ud, for der sidder jo ikke en derude hele tiden. Men i løbet af det projektår, vi havde, der var der en, der ønskede en videokonsultation ud over det faste. Tak, og jeg ved, at man kan stille dig flere spørgsmål i workshop 4, men jeg har desværre ikke tid til lige at give ordet videre til dine kommentarer, så der må man også ind i din workshop, hvis man vil vide mere, for vi har nemlig et sidste spørgsmål, og det er desværre ikke dig, der rækker hånden op nu her, det er lige rækken ned for, hvis du vil sige, hvem du er, og hvor du kommer fra. Jeg hedder Nette, og det er egentlig ikke så meget et spørgsmål, det er en kommentar. Jeg kommer fra Viewcare. Og jeg vil sige, at det her det handler om implementering, som I siger, det handler om mod, og det handler om, altså om modenhed om at have prøvet det i mange år.
Og jeg er rigtig ked af, at der ikke er nogen fra kommune med, for jeg ved, at der sidder en her fra Viborg Kommune, som har arbejdet med det her i rigtig mange år, og der har man borgere, der ringer ind til hjemmeplejen i kommunen, så det findes også, at det er borgeren, der rækker hånden ud. Det er bare et spørgsmål om, hvor dygtig man bliver hen ad vejen til at kunne det her. Det er et super godt input. Dig, der kommer fra Viborg Kommune, det var faktisk dig, der skulle til at sige noget. Hvad for en workshop kan man møde dig i dag? Jamen, jeg håber på at komme på workshop 2, ellers så er jeg på 4. Super, rigtig godt. Og alle jer kommuner, der har erfaring, og alle jer, der skal til at snuse, nu hvor det lige var kommunerne, der blev nævnt, vær aktive i workshops. Nu hold jer ikke tilbage. Det er bare med at få al viden i spil, og det kunne jo se ud, som om vi skal lave nogle videokonsultationer i dag. Det vil jeg overraske mig. Klokken fart i 2 er vi tilbage her, hvor jeg vil sætte jer i gang med workshopsene, så have en god frokost og tale med alle dem, du gerne vil. Vi ses. Thank you.